snart jeg rører døren derhen, så skal I bare slå øjer. Street Dome, det er et gadeidrætskulturhus med en af Nordens største skateparks. Vi har Danmarks højeste klatrevæg ude på den gamle silo herude, og grundlæggende et kulturhus for alle de idrætslige og kulturelle dele af gadeidrætten. En af de vigtige bagtanker med det her, det er, når vi skaber noget, der er attraktivt nok, så rejser vi for at besøge hinanden. Hvis vi laver kopi af det samme projekt, så er der ingen, der har grund til at besøge hinanden. Vi var en stor flok skatere, som mange steder skater mindre. Og samtidig så snakker samfundet om, at vi skal bevæge os mere, og vi skal skabe mere frivillighed, vi skal komme mere sammen, i stedet for bare at isolere os derhjemme. Og så synes vi, det var meget paradoksalt, at man ikke havde bygget noget for, hvad der i fritidsvaneundersøgelserne var Danmarks 5. største idræt på det tidspunkt. Så vi var en initiativgruppe, som ville have den her skatehal op at stå, så vi lavede en forening. Der har været sindssygt mange frivillige i alle mulige lag. Vi har holdt mange støttekoncerter og events, hvor der har været frivillige, alle mulige mindre aktiviteter. Og jeg har ydet som projektleder en masse frivilligt arbejde. Og da det krævede professionelle arbejde, og vi ligesom havde fået alle pengene, så var der nogle professionelle, som var med til at drive den øverste del af det. Men i høj grad drevet af de frivillige og deres engagement. Det kunne ikke lade sig gøre uden frivillig arbejdskraft, fordi hele opstarten var rigtig mange år, hvor projektets skæbne stadig var usikker og under udvikling, og der var det 100% drevet af frivillige. Jeg kom rigtig fra Kolding af, men så flyttede jeg hertil for et års tid siden, fordi der åbnede det, og så det Haderslev jeg bo i en uge, og så giver en masse til personlighed og en masse til personlig udvikling, som jeg tror mange kan have gavn af i den verden, som vi lever i dag. Altså. Vi spørger om konkrete ting, og ikke om de vil være frivillige for livstid. Og så har vi nogen, som er super engageret og som bærer meget mere. Så det er også derfor, det er blevet så godt i dag. Det er hjerteblod, der ligger til grund for det her. Det her projekt er blevet et projekt, som ikke kun hele byen, men hele skatemiljøet er stolte af. Det har også været et projekt, der har bevist, at vi godt må tænke stort i Haderslev. At vi godt må tænke ud over byens og regionens grænser, og også landets grænser for den sags skyld. I det hele taget, så ved alle, hvad streetkultur og skateboard er nu. Det gjorde de ikke for 10 år siden, så der er sket en stor mental forandring. Både i forhold til segmentet, men også i forhold til, hvad der kan lade sig gøre her i, hvad de kalder udkantsdanmark.